Der er ingen og det er det point. Han er helt oppe i teksten. Han er helt oppe i teksten. Ja, så er der igen bare at byde velkommen til vores temastudium, som nu er kommet til lektion nummer 10. Og vi har givet det titlen, den der udbreder Guds rige, eller dette evangelium om riget. Så det vi gør her, det er faktisk, at vi fortsætter med den drøm om et anderledes rige, som Jesus i tale satte, da han stod over for sine disciple, da han stod over for Pilatus. Ifølge Jesus selv sker oprettelsen af Guds rige ikke på et øjeblik. Det er faktisk noget, der kommer trinvis. Det sker ikke på én gang. Og det er faktisk koblet op på det, vi forstår ved Jesu gerning i fortid, i nutid og i fremtid. Med andre ord, når vi begynder at tale om Guds rige, og vi taler om Kristi gerning, begynder vi at tale om noget allerede og endnu ikke. Det hele kommer ikke på én gang. Så lad os bare kort riste op på den her måde. Det er Kristi gerning i fortid, som den korsfæste, som den opstandende, som den, der nu sidder ved almagtens højre hånd, som den, der trådte i sønder og sted. Det er koblet op på Jesu gerning, som den, der nu er ophøjet ved almagtens højre hånd, for at give Israel syndsforladelse og åndsfornyelse. Det er den næste ting, det er koblet op på. Og det er koblet op på den tredje ting, den fremtid, som endnu ligger foran, hvor han vil genoprette alt. Se, Jesus havde en drøm. Han drømmer om et rige uden grænser. Han drømmer om et rige, hvor alle mennesker, hvor alle mure mellem mennesker, de er revet ned, hvor alle grænser er borte, hvor der ikke længere er skel mellem de forskellige samfundslag. Et rige, hvor Guds hensigt med at skabe verden igen sker blandt mennesker, som den i øjeblikket sker i himlen. Således også på jorden, sagde han. Det er det, der er Jesu drøm. Så han henvender sig til de problemer, de udfordringer, vi oplever som mennesker i den her verden. Han er overhovedet ikke blind over for dem. Det, han har i tanke, det er noget andet og mere end det kejseren, eller nogen som helst riger i den her verden nogensinde har kunnet tilbyde. Jesus så for sig en verden, hvor magten en dag vil være afskaffet, og hvor kærlighed og omsorg og broderskab er dagens orden. Hvor vi hjælper hinanden, i stedet for at bekrige hinanden. Nøjagtigt som kejseren taler om en ny ordning af verden, for det gjorde kejseren, så er det ambitionsniveau, som Jesus lægger for dagen, noget, der går langt, langt ud over, hvad nogen kejser nogensinde har drømt om. Eller hvad noget rige af den her verden nogensinde har kunnet tilbyde, og som går langt ud over, hvad vores såkaldte demokratiske statsorden er i stand til at tilbyde. Han ønsker ikke bare at bringe krig og sult og mangel til ophør. Han ønsker også at bringe selve sygdommen, lidelsen, uret og død, ja, ondskaben i enhver form, som vi oplever den her i verden. Han ønsker at bringe det ud af verden, og han ønsker at bringe evigt liv ind i verden. Det må man sige, det er et ambitionsniveau, der siger spar to til noget som helst, som rigerne i den her verden nogensinde har kunnet tilbyde. Så hvad er det for virkemidler, som Jesus vil sætte i spil? Hvorfor bruger han ikke tvang og magt? Hvorfor afviser han tvangen og magten så kategorisk, som han gør? Jesus tror åbenbart ikke på, at du med den fuldkommende lov gennemtvunget med den nødvendige magt kan skabe det fuldkommende samfund. Når vi lytter til Jesu drøm om et rige uden grænser, et rige uden magtstruktur, et rige uden sygdom, lidelse og død, et rige, der er fuld af kundskaben om Gud, et rige uden magt og begær, drevet af dyb kærlighed til Gud og næsten. Ved du hvad? Så er det næsten som man bliver hensat i et drømmesyn. Det er faktisk som at sidde og lytte til et stykke medrivende musik, der tager en på rejse ind i en skøn og vidunderlig verden. Og man bliver ligesom overført til en helt anden verden, end den man nu er i. Det lyder så godt, at vi tænker,
Det er faktisk sådan, det burde være. Det er sådan, vi ønsker, det skal være. Det er sådan, det må være. Men når musikken holder op med at spille, så opdager vi, at vi pludselig er tilbage til verden, som den nu er. Det er bare ikke sådan. Du kommer ud af koncertsalen, så kommer du igen ud på gaden, hvor folk råber, skriger og sparker. Og enhver er sig selv nok. Så er musikken forbi. Dæmonerne er endnu ikke drevet ud af vores verden. Den er ikke drevet ud af vores liv, af vores tankeliv og vores livsværdier. Af vores begæringer, vores brug af magten. I vores brugerforhold til andre mennesker. Det er stadig til stede der. Hvis Jesus virkelig er blevet indsat ved almagtens højre hånd på pinsedagen, for at arbejde Guds rige på jorden, eller det styre på jorden, som nu er i himlen, hvorfor er det så ikke sket? Hvorfor så lang tid? Kan det ikke gå lidt hurtigere? Det er det, vi spørger om. Peter siger kort efter pinsefestens dag, de her ord, han skal bo i himlen, indtil de tider kommer, da han skal genoprette det, som Gud fra fordomstid har forkyndt gennem sin hellige profeters mund. Så hvad er det, Jesus har gang i nu? Hvad er det, han gør? Hvorfor tøver du, Jesus? Hvorfor sidder du bogstaveligt talt på dine hænder? Hvis du ikke nu har gang i at genoprette alt, så svar mig, hvad er det, du har gang i, Jesus? Du må virkelig have en god forklaring på, hvorfor der endnu ikke er sket noget håndgribeligt og mærkbart her i verden. Hvorfor sætter du ikke lidt turbo på? Kan du ikke se, hvad der sker her på jorden? Kan du ikke høre vores nødomkald? Jeg skal meddele dig, at der er ikke mange i vores del af verden, der ringer dit nummer mere. De har nu taget tingene i egen hænder og i egen hånd og kommer med deres egen løsninger på problemerne i den her verden. Mere lov, mere orden, mere magtanvendelse, hvis det er nødvendigt. Hvis du og jeg tror, vi er de første, at der har undret os over løfterne om Guds rigets komme, så må vi tro om igen. Som vi allerede har set, så har Jesus samtidig hans tilhængere uhyre svært ved at forstå, hvorfor han ikke skred til handling og gjorde noget. De spurgte igen og igen, Herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Er det nu, det skal ske? Og Jesus svarede dem, det er ikke jeres sag at kende tider og timer, som faderen har fastsat af egen magt, men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. I skal være mine vidner, både i Jerusalem, i hele Judæa og Samaria, lige til jordens ender. Så fra dag 1 på pinsefestens dag er Peter fuldstændig klar, og vi skal høre, hvad det er, han siger. Da de hørte det, stak det dem i hjertet, og de spurgte Peter og de andre apostle, hvad skal vi gøre, brødre? Peter svarede, omvend jer, og lad jer døbe hver især i Jesu navn til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. Plottet er fuldstændig knivskarpt i det, som Peter siger her. Vi mennesker er ikke automatiske egnede til at være borgere i Guds rige, sådan som vi nu er. Jesus er knivskarp, Peter er knivskarp, og apostlen er knivskarp, som vi skal se. Efter syndefaldet er vi ikke egnet materiale til Guds rige, fordi vi lever simpelthen ikke efter de åndsværdier, som råder der. Og nøgleordet både for Jesus og Peter, og det skal vi se, det er omvendelse, det er indvielse, det er tro, som vejen til syndsforladelse og samvær med Gud. Med andre ord, her står vi med nogle af de nytestamentlige, apostolske nøgleord, som måske er lidt af en gåde for os i vores tid, hvor vi ikke længere kender det sprog særlig godt. Omvendelse, indvielse og tro. Så ordene omvendelse, tro er nøgleordene. Og det er simpelthen et udtryk for den respons, som Gud på en eller anden måde søger at udvirke i os. Og Peter forklarer noget af det i sin forsvarstale. For rådet var noget om, hvordan det sker. Han taler om Jesus, og han taler nu om Jesu gerning i nutid, set med apostlenes øjne. Ham har Gud ophøjet til fyrster og frelser ved sin højre hånd, for at give Israel omvendelse og syndernes forladelse. Og vi er vidner om det, vi og Helligånden, som Gud har givet til dem, der adlyder ham, eller er lydhører over for ham.
at den, der nu har gang i at virke den åndsfornyelse og den sindelagsforandring, det er Jesus selv. Charles Wesley, den engelske metodistiske skribent, salmedigter, han talte om hver for synd en dobbeltkur. Og det er det, han taler om her. På den ene side er kuren for det problem, vi har, at syndsforladelsens rettigheder bliver givet tilbage til os. At vi får en positiv retstilling over for Gud, at i Guds øjne er ret. På den anden side, så arbejder Gud og Jesus nu også på at virke en åndsfornyelse i os. Det er en form for respons, som de kalder for troen, eller tilliden, eller omvendelsen. Peter opsummerer det hele i et brev, her hvor han siger, dette må ikke glemme, mine kære, for Herrens dag er som 1000 år, og 1000 år som en dag. Herren er ikke sent til at opfylde sit løfte, som nogle mener, men han har tålmodighed med jer, fordi han vil, at ingen skal fortabes, men alle skal nå til omvendelse. Okay, der var allerede på Peters tid nogen, der mente, at det trækker i langdrag. At Jesus har svigtet sine løfter, og Peter siger her lige rent ud, der er en årsag til, at Guds riget i den fulde udfoldelse, sådan som Jesus har lært os at bede om, at det en dag må komme, endnu ikke er kommet. Det er fordi, at før at vi kan blive borgere i det rige, før vi kan blive en del af det rige, så må vi have noget, der hedder omvendelse. Og vi kan begynde at stille spørgsmålet, hvorfor er det der med åndsfornyelse så vigtigt? Og nøgleordet her er omvendelse. Det er et gammeldags ord, og det er et meget religiøst ladet ord. Og de fleste mennesker føler sig utilpas ved at høre ordet omvendelse. Jeg har mødt masser af mennesker, der fortæller mig i vores kultur, jeg er ok, som jeg er. Jeg mangler ikke noget, der skal ikke laves noget om ved mig. Jeg er fuldstændig ok, som jeg er. Og de fortæller mig oven i købet, du skal lære Esther selv, som du er. Accepter dig selv og sig, du er ok. Og dog siger, og det gjorde Jesus, og det gør Peter, han konfronterer os med det der ord omvendelse. Hvad mener de? Hvad vil det sige? Hvordan virker han det? Hvordan virker han den ændring af vores sindelag, som kaldes omvendelse? Jesus har sat en fortælling i spil. En fortælling om Gud, som han kalder for sandheden om Gud. Jesus ikke bare i tale sætter den, han også i scene sætter den. Han viser i praksis, hvordan det er. Hvis vi kigger på iscenesættelsen, som Jesus taler om, så opsummerer Johannes den iscenesættelse med de her få indledningsord i sit evangelium. Ordet blev kød og tog bolig blandt os, og vi så hans herlighed fuld af nåde og sandhed. Med andre ord, der er noget, der er blevet vist os. Der er noget, der er blevet iscenesat. Der er noget, der er blevet italesat, og han kalder det nåde og sandhed, hvad det sådan er. I Jesus har vi ikke bare det talte ord. Nu har vi også Guds ord udlevet i praksis. Det er det, der er pointen her, i det, som Johannes vil sige. Vi har ikke alene talte ord, der påstår en hel masse om Gud, og påstår, at Gud er nåde og barmhjertig og god og kærlig osv., en omsorgsfuld far. Nu har vi set, hvad Gud er udlevet i praksis. For det er logikken i, hvad han siger. Hvis ordet, der blev kød og tog bolig i blandt os, og som tog bolig og udlever sit liv i blandt os, er almagten selv, så har vi set almagten i handling, i praksis, når vi ser på Jesus. Det er det, der er hele hans pointe. Vi har set det. Men den fortælling, den åbenbaring, det ord virker ikke alene, siger de. Jesus sagde, når talsmanden kommer, som jeg vil sende fra faderen, skal vidne om mig, og I skal vidne, for I har været med mig fra begyndelsen. Så det er ikke kun dem, der skal fortælle noget. Som Jesus siger til det, når han kommer, så skal han overbevise verden om synd, om retfærdighed og om dom. Med andre ord, den skal overbevise os mennesker om, at som vi nu er, så kører vi den gale vej på livets motorvej. Det er den illustration, jeg vil bruge. Den er hentet fra nutiden. Den forstår vi. Det er, hvad omvendelse betyder. Det er en erkendelse af, at som jeg nu er, er jeg på vej i den gale retning. Jeg kører den gale vej på livets motorvej, og der er kun én løsning på problemet. Det er i det øjeblik, jeg erkender, at jeg er den gale vej, så er det at stands op og vende rundt og hurtigst muligt begynde at køre den anden vej. De virkemidler, han har sat i spil,
som han bruger for at opbygge sit rige, og det er det, vi skal, det er det, der er underteksten her, for at opbygge sit rige, for at få os til at vende om på livets motorvej, for at få os til at indvige os til de livsværdier, som han står for, det er sandheden om Gud. Det er de virkemidler. De er dobbelte. Der er ordet, fortællingen, det, der er blevet afsløret, det, der er blevet vist, det, som kan italesættes med ord og i levesættes med menneskers liv, og så er det ånden. Det er ordet plus ånden, der er de virkemidler, som Jesus nu har sat i spil. Med det formål at give Israel omvendelse, syndernes forladelse og dermed Helligåndens nærvær. Når vi taler om Helligåndens nærvær, så er det simpelthen bare en anden måde at tale om Guds nærvær på. Eller som Jesus udtrykker det, den samaritanske kvinde. Den, der tørster, skal komme til mig og drikke. Den, der tror på mig, skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Det sagde han om den ånd, som de troende, som de, der troede ham, skulle få. Så hemmeligheden ved Guds rige ligger ikke kun i kundskaben om Gud, som bliver formidlet af apostlenes fortælling og af Jesu fortælling. Men den ligger i den stille, usynlige impuls, som nu udgår fra Jesus selv, og som er i spil i alle menneskers liv, og som virker for at få os alle til at blive lydhøre over for, hvad Gud har at sige til os, og lydhøre over for de værdier, han står for. Eller det usynlige virkemiddel, det er Helligånden. Det er simpelthen Gud, der virker på det menneskelige sind på en usynlig måde, og ligesom søger at vinde os for de værdier, som vi hører, når vi hører Guds ord i talesat. Med andre ord, Jesus styre er direkte styre, der virker direkte ind på det individuelle menneske, og det virker ind på det plan, som vi kalder sindet eller tankelivet. Det er den inderste helligdom i os, som også Bibelen kalder for hjertet. Derinde, hvor værdierne vejes og overvejes, og hvor beslutninger bliver taget, hvor indvielser finder sted, eller afvisninger finder sted, inde i det inderste tankeliv. Gud styrer, Jesus styrer, virker direkte. Det virker ikke gennem et ydre statsapparat. Det er ikke sådan, at Guds vilje bliver formidlet via et kirkeligt hierarki, som led efter led formidler Guds vilje ned til de dødelige. Eller gennem statsmagten, som formidler Guds vilje ned gennem samfundet. Jesus styre er direkte styre, der ikke virker gennem menneskelige hierarkier, men virker direkte på det menneskelige sind. Og det er det, Jesus nu har gang i. Og det vil jeg gerne slå fast med en 7-tommersøm. For det vil rydde mange problemer til sidst. Det gik op for os, at det er det, der taler om. Når vi hører Guds ord, når vi hører den fortælling, så virker Gud med for at søge at vinde os for de værdier, den repræsenterer. Så det er forandringen af menneskers værdier og åndsleve, der kaldes for Guds rige her og nu. Guds styre findes der, hvor Guds ånd styrer og leder mennesker og udformer det værdigrundlag, som du og jeg lever på. Der findes Guds styre nu. Og det sker ikke ved magt eller ydre magtanvendelser og ydre magtstrukturer. Hverken ved sekulær lov, sådan som vi udøver det i vores vestlige demokratier. Eller det, som visse grene af islam har gang i øjeblikket, hvor de mener, den fuldkomne lov, sharia-loven, hvis den bare bliver gennemtvunget, så får det fuldkomne samfund. Det er ikke det, Jesus har gang i. Det er ikke den metode, han anvender. Hvad Jesus angår, kan Guds rige, Guds styre aldrig, aldrig nogensinde oprettes nogen steder med den slags magtmidler. Det skaber ingen åndsfornyelse og forandring i det menneske i hjerte at sætte en kalasnikov i nakken på folk og sige, nu skal I falde ned og tilbede, og så skal I ellers lovprise Gud. Du kan tvinge kroppen, men du kan ikke tvinge den menneskelige ånd. Der skal helt andre boller på suppen, hvis det er det, vi taler om, og det er det, vi taler om her. Okay. Det får os til at stille spørgsmålet, at Jesus ikke opretter et nyt statsapparat, en gudsstat, var det hans største fejltagelse? Det er muligt, du vil sige til mig, jo, det har du allerede svaret på, og det har jeg selvfølgelig indirekte, men jeg er alligevel nødt til at stille spørgsmålet. Var det Jesus største fejltagelse? At han ikke oprettede en gudsstat, et ydre lov- og ordenssamfund, der blev gennemtvunget med magt.
I det 6. århundredes religiøse smeltedigel, der fremstod der en mand i Mellemøsten, der hed Muhammed. Han mente, at den virkelige mangel ved Jesu lære, det var, at han ikke oprettede en gudsstat, et statsapparat. Og han så det til sin opgave og sit kald at råde bod for den mangel. Men Muhammed er hverken den første eller den sidste, der opfatter det som en mangel ved Jesu lære, at han ikke oprettede en stat og et statsapparat. Allerede 300 år før Muhammed så kirken endelig lyset. Da kirken assimilerede sig med det romerske imperiums magtstruktur under kejser Konstantin, der så man endelig lyset. Og i de følgende århundrede, der udviklede imperiet sig til, hvad historien kalder den kristne statsdannelse. Det er historie, det her. En udvikling, der blev perfektioneret af ingen andre end kejser Justinian i det 6. århundrede. Det var ham, der byggede Hagia Sophia, den store bygning, som stadigvæk eksisterer i dag i Konstantinopel, nu kaldet Istanbul. Det er et imponerende bygningsværk. Hagia Sophia, det er den hellige visdom. Det var den der domkirke til kristendommens herlighed og hvad hedder det, ære, som blev bygget der. Den er der stadigvæk. Det er værd at besøge og se den bygning. Han var, som jeg har sagt tidligere, besat af tanken om, at med lov skal landet bygges. Vi kommer ikke udenom kejser Justinian, når det gælder den opfattelse der. I det østromerske rige, med lov skal landet bygges. Altså ved lov og imperial magtanvendelse, der skal Guds riget indføres i verden. Det var egentlig hans grundsyn og hans grundtanke. Og han satte standarden for mere end 1000 års europæisk og mellemøstlig historie. Jeg siger egentlig ikke noget her, som burde være nyt for nogen som helst, men han sætter simpelthen den industrielle standard for mere end 1000 års europæisk og mellemøstlig historie. Ideen om, at med hjælp af den fuldkomne lov, gennemtvunget med magt, kan skabe det fuldkomne samfund, Guds staten på jorden. Og det er ikke kun islam, der har haft monopol på den, det har de kristne riger og konger og kejser også haft. Dostojevskij, som var en russisk forfatter i det 19. århundrede, og som levede under det zarvældet og det ortodokse kirkevælde i Rusland, han italesætter modsætningen mellem Jesus rige og middelalderens gudsstat. Han nævner middelalderen for ikke ligesom at tale om sin egen tid, men det er virkelig det, han taler om. I en lille roman, der hedder Brødrene Karamazov, i den lader han Jesus vende tilbage til verden, og så bliver han taget til fange af storinkvisitoren, det er henlagt til Spanien, som tager Jesus under forhør igen. Og hovedanklagen mod Jesus, det er, hvorfor kommer du her igen? Nu har vi endelig fået rettet din fejltagelse. Hvorfor kommer du at forstyrre den fred, som vi har indført? Hvad du sagde nej til i fristelserne, har vi sagt ja til. Vi har endelig fået rettet op på alle de fejltagelser, som du har gjort vedrørende mennesket. Mennesker ønsker ikke valgfrihed. De ønsker ikke den åndsfornyelse, som du var rejsende i, og som du belærte os om, og som du drømmer om. Nej, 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 nej. Mennesker, de ønsker mirakler, de ønsker mysterium, de ønsker autoritet, og de ønsker magt. De har ikke ønsker om selv at tage stilling til noget. Der er ikke brug for dig her i verden, siger inkvisitoren til ham, så er jeg desværre nødt til at korsfeste dig igen. Så er åndsfornyelse virkelig den største fejltagelse, Jesus har begået. At han afslår oprettet rige ved hjælp af ydre autoritet, statsmagt og tvang. At han simpelthen nægter at sætte de virkemidler i spil, er det Jesu største fejltagelse.
Ville det ikke have været mere effektivt at italesætte Gud som en storhersker, der via menneskelig statsapparat gennemtvinger sin vilje på jorden? Og det er sådan, det blev gjort i mere end 1000 år. Jesus afviser det blankt. For Jesus er den helt store fejltagelse at bruge kejserens metoder. Det er den helt store fejltagelse set med Jesu øjne. For Jesus er den store fejltagelse, og mange er blevet fristet til at bruge den netop, at bruge statsmagtens metode til at opbygge Guds rige. Jesus trækker en tyk streg i sandet mellem kejserens sfære og Guds sfære, da han sagde, giv kejseren, hvad kejseren sagde. Han har sin sfære, og Gud, hvad Guds er. Mit rige er ikke af denne her verden. Jesus siger ikke, at statsmagt ikke har nogen rolle at spille i verden, som den nu er. Det er ikke det, han taler om. Det har den haft efter syndefaldet på divergerende måde for at tøjle det onde, for at inddæmme det onde, for ikke at verden skal gå under i kaos. Det han siger, det er, at ingen riger af den her verden kan nogensinde blive til Guds rige. At brugen af lov og magt og tvang kan aldrig nogensinde skabe Guds rige. Det er det, han er efter. Hvad du end skaber ved hjælp af de metoder og de midler, er ikke Guds rige. Og ligegyldigt, hvor længe du bruger de midler, det bliver aldrig til Guds rige. Og ligegyldigt, hvor meget du perfektionerer det, vil det aldrig nogensinde kunne skabe Guds rige. Det er det, han siger. Det er med andre ord ikke en metode, der løser det ondes problem, som herrer i os mennesker. Guds rige opbygges kun med sandhed og ånd, ikke ved magt. Men har Justinian ikke ret? Har Muhammed ikke ret? Har storinkvisitoren ikke ret? Eller er det Jesus, der har ret? Ned gennem tiderne er der mange, der har brugt deres praksis. Det være sig konger, det være sig parlamenter, det være sig kirker, det være sig verdensreligioner. De har brugt religionen som et middel til at bygge et herredømme her i verden, og de har brugt statsmagten til at etablere Guds rige på jorden. Mange har også forsøgt på at rette op, hvad de anså for at være Jesus' største fejltagelse. Og der er stadig dem, der mener, at Jesus bør udøve sit herredømme på det politiske og det økonomiske plan, på trods af mere end 1000 års bitre erfaringer med den form for magtudøvelse. De mener, at lovgivningens myndighed er til for at gennemtvinge Guds vilje i verden. Det er der stadig mange, der mener. Og da Jesus ikke foretager sig noget i den retning, så søger de på hans vegne at tvinge love igennem, som de mener efter hans vilje. Faktisk er hvert forsøg på ved hjælp af sanktioner, ved hjælp af magt, ved hjælp af tvang, at få mennesker til at få Guds plan for livet, en direkte modsigelse af alt det, Jesus har gang i. Det undergraver og ødelægger alt det, som han ønsker at opnå ved hjælp af ånd. Og endnu værre, de mennesker, der bliver udsat for det, de enten ender med at blive øjentjenere, de bøjer sig ned, når der bliver sagt bøj, de beder, når der bliver sagt be, og hvis omgivelserne kræver af dem, at de skal deltage i religiøse ritualer, så gør de det. Eller også, så tænder det i dem et bittert had og et fjendskab mod alt det, som de tror, Jesus står for. Fordi de, som forsøger at tvinge, de gør det i Jesu navn. I værste fald, så fører den fremgangsmåde til helvede på jord af forfølgelser og udrensninger. Det er sket i fortiden, og der er stadig tilløb til det. Så det, vi taler om her, er faktisk vigtigere, end de fleste af os måske tror. Det er ikke nogen ligegyldige emne, vi har taget op her. Jesus ønsker ikke at bruge statsmagten. Han ønsker ikke at lovgivende forsamlinger. Han ønsker ikke ved hjælp af magt at indjage folks skræk. Og han ønsker ikke statslig magt for at oprette sit rige. Så vi er nødt til at se endnu nærmere på, hvad det er, Jesus har gang i. Nu har vi ligesom afgrænset og definere den dybe forskel mellem det, Jesus kalder sit rige og riget af den her verden. Og hvorfor de to størrelser er uforenelige, og hvorfor er rigerne af den her verden og deres metoder ikke kan bruge til at opbygge det, Jesus har gang i.
Nu har vi ligesom trukket, skal vi sige, stregen i sandet her. Jesus sagde, at dette er det evige liv, at I kender dig, den eneste sande Gud og ham, du har udsendt. Så kundskaben om Gud, fortællingen om Gud, er alfa og omega for Jesus. Det er det virkemiddel, han har sat i spil, og han lader Helligånden bruge det virkemiddel, hvor som helst det ord lyder, og til hvem som helst det lyder. Hvis Guds rige er der, hvor mennesker er lydhøre over for Guds ord og Guds ånd nu, så er vi simpelthen nødt til at se nærmere på, hvordan de virker, og hvordan den virkning er. Og det er det, vi vil i de næste studier i vores temastudier. Guds ord og Guds ånd, hvad virker de, når det kommer til stykket? Tak for den her gang.